Jeg skal til at starte op på weekendpandebånd fra Petit Knit, og i den her video, det vil jeg vise, hvordan jeg kommer i gang. Det opslag, vi skal bruge, det er Judys magiske opslag, og hvis du ikke allerede kender det opslag, så skal du altså lige ind og finde den video, jeg har lavet specifikt på opslaget, for at kunne komme i gang. Til det her pandebånd, der skal vi bruge 2 rundpinde, og hvis du ikke har 2 40 cm rundpinde, og den ene af dine rundpinde lige nu er lidt længere end 40 cm, så skal du holde din pinde sådan så, at din 40 cm er nederst. Altså den pind, du skal strikke videre på pandebåndet, er den nederste pind. Men så vil jeg simpelthen bare gå i gang med at slå masker op her med Judys magiske opslag. Og så er det sådan, at vi skal have en maske mere på den ene pind, og det skal jeg nok vise, hvordan jeg gør, når jeg er ved at være færdig med at slå masker op her. Så er jeg altså nået dertil, hvor jeg kun mangler at lave en ekstra maske på den ene pind. Og det gør jeg altså på den øverste, fordi jeg lige har sluttet med at lave en maske på den nederste her. Jeg gør det med et lykkeopslag med det nederste garn, altså det garn, der hører til mit garnnøgle. Så jeg gør lige sådan her, og får lavet et lykkeopslag på den øverste pind. Så sidder mit garn nemlig låst, altså mit opslag kan ikke løbe nogen steder. Så nu har jeg altså en ekstra maske på denne her pind, og skal strikke på denne her pind. Det her, det er retsiden af vores opslag, og det her, det er vrangsiden. Så jeg vender lige rundt sådan her med retsiden mod mig, og så har vi altså de nederste masker her, der skal sættes til hvile, og vi skal strikke rib over de øverste. Jeg vælger lige at strikke en pind rib, inden jeg sætter dem her til hvile, så bliver det altså en lille smule nemmere. Så jeg trækker lige den her pind lidt ud, så jeg kan komme til, og så går jeg i gang med at strikke rib over de øverste masker, altså der, hvor jeg har en maske mindre, men et lige antal. Så blev jeg færdig med den første pind rib her, som jeg skal strikke, inden jeg samler mit arbejde. De nederste masker her, dem sætter jeg lige til hvile, inden jeg samler, og grunden til, at jeg lige har strikket en pind rib, inden jeg sætter dem til hvile, det er bare fordi, jeg synes, de er lidt nemmere at flytte på, når der lige er strikket en enkelt pind. Jeg sætter dem til hvile på en maskewire. Du kan også sagtens sætte dem til hvile på en rest garn. Så fik jeg alle maskerne ind på en wire her, så det er altså de hvilende masker. Og vi har maskerne her, vi skal strikke videre på. Når du skal samle det, så skal du selvfølgelig lige være sikker på, at det ikke ligger snoet nogen steder. Det ser fint ud her. Jeg sætter en markør på til at markere omgangens start, og så fortsætter jeg simpelthen bare rundt i rib her.